Kvinder er underrepræsenteret i bestyrelser herhjemme, og lønmæssigt ligger de i gennemsnit et niveau under mændene. Hvordan skal man takle det problem? Ved at bruge lovgivningen som løftestang til at hjælpe kvinderne frem, eller ved at lade udviklingen gå sin egen gang? Kort sagt, kvoter eller kompetencer. Det skal vi debattere om lidt med afsæt i denne nye bog. Den danske feminisme er en håbløs størrelse. Det mener forfatter og tidligere journalist på nyhedsavisen Lenny Malasinski, som har skrevet bogen Den dag jeg opdagede, jeg var undertrykt. Fortællingen er bygget op som en rejsedagbog, hvor vi følger Malasinskis færd gennem ligestillingsjunglen, som hun selv kalder den. Udgangspunktet for projektet er, at Malasinski selv føler sig som en forurettet feminist, da hun opdager, at hendes journalistløn er lavere end hos de mandlige kollegaer. Derfor sætter hun sig for at undersøge, hvorfor kvinder stadig er undertrykte i 2009, trods flere årtiers kamp. På sin vej møder hun politikere, eksperter, chefer og andet godt folk, som alle fungerer som et skridt på vejen til Malasinskis store erkendelse af, at ligestillingskampen kæmpes med de forkerte våben. Mest af alt afskyr hun kvoter og forbud, som hun betegner som pletfjerner feminisme. Ja, og så er de stridsløsende mænd blevet afløst af to kvinder. Lenny Malasinski forfatter til bogen her, Den dag jeg opdagede, jeg var undertrykt, og Julie Rademacher, ligestillingsordfører for Socialdemokraterne. Malasinski, start lige med at forklare os, hvad ligger der i pletfjerner feminisme? Jamen, pletfjernerfeminisme, det er et begreb, jeg synes dækker rigtig fint den måde, man fører ligestillingsdebat på i dag. Nemlig, at man vil indføre kvoter og lovgive om, hvor meget barsel mænd og kvinder skal tage, sådan så ligestillingen ser pæn og korrekt ud på overfladen, men måske ikke har så meget at gøre med den virkelighed, som både kvinder og mænd i Danmark befinder sig i. Og det er ikke for meget sagt, selvom du ikke har et personligt horn i siden på Julie Rademacher, at en del af den kurs, som Socialdemokraterne står for med hvad kan man sige, kvoteorientering, det er pletfjernerfeminisme. Det tror jeg godt, jeg tør at sige. Hvordan har du det med at være en pletfjernerfeminist eller repræsentere det synspunkt? Jeg er langt fra pletfjernerfeminist. Jeg opfatter ikke mig selv i den her bås af gamle betonfeminister fra 70'erne, som der bliver påpeget meget i den her bog. Jeg opfører mig selv som et moderne menneske, og jeg vil meget gerne ud i en diskussion om, hvordan vi både som kvinder, men også som mænd, kan give en plads på arbejdslivet, en anden plads på arbejdslivet, men så sandelig også i familielivet. Præcis, og det er der, hvor kvoter kommer ind, fordi altså, Malasinski gør meget ud af, særligt i kapitel 3, at kvoter, det at bruge lovgivning som løftestang, er et problem for kvinder. Du skriver et sted, jeg tror, det er en tale, du har holdt 16. januar 09, at hos Socialdemokraterne er vi klar til at tage det fulde skridt og indføre kvoter. Ordet kvote har for mange en negativ klang. Det har det ikke for os. Hvorfor ikke? Jamen altså, vi kan se for eksempel Spanien, hvor man har indført paritet, altså ikke kvotering, men mand-kvinde-mand-kvinde, eller kvinde-mand-kvinde-mand, om man vil. Der har det hjulpet. Man kan se, at kvinderne de ryger til tops. Man har gjort op med kvotetankegangen, er gået et skridt endnu videre og siger, at vi vil have nogle klare målsætninger. Vi vil have en fletordning, der gør, at både mænd, men også kvinder, de kommer ind i alle led i offentlige institutioner, ministerier osv. Selvom du nu har stirret dig vred, kan man sige, eller i hvert fald stærkt kritisk over for kvoteideen, kan du så ikke godt se, at der sådan som kvinder er placeret i samfundet, hvad kan man sige, kvæg nogle traditionelle patriarkalske strukturer, så er det faktisk nødvendigt at gå ind af lovgivningsvej og løfte kvinder op? Nej, det kan jeg ikke se. Der er jo en ting, som er helt galt med kvoter i en ligestillingssammenhæng, og det er, at kvindekvoter, det er diskrimination af mænd. Det er ikke sådan, så der pludselig opstår 1.000 ledige bestyrelsesposter, som ingen sidder på. I Norge, hvor de har indført kvoter på 40% i de børsnoterede selskaber, der har man jo simpelthen været igennem en fyring af mænd systematisk. Ikke fordi de havde gjort det dårligt, men fordi de var mænd. Fordi så kunne firmaerne leve op til den frist, som de havde fået af regeringen til at få deres kønsregnskab i orden. Og der må man bare sige, at hvis man har fyret en mand for at ansætte en kvinde, så har man jo ikke løst et ligestillingsproblem, så har man skabt et nyt. Men det er sådan, når man rekrutterer til bestyrelser i dag, så må heller ikke være så naiv at tro, at det sker udelukkende på kompetencer. Nej, det sker jo på netværk. Det sker måske i golfklubben eller jagtklubben, eller hvor man nu kommer. Og der er det jo ofte sådan, at mænd, de møder mænd. Og det er jo ikke sådan, at man slår det op, ligesom når man har et stillingsopslag, at man kan komme med i en bestyrelse, og hvor man afleverer sit CV og så videre. Nej, det er networking. Og det er derfor, hvis vi skal ind og bryde de strukturer, der er, og de normer, der er mellem mænd i de her bestyrelser, så skal vi også have nogle kvinder ind. Og jeg ser ikke kvoter som et mål. Jeg ser kvoter som et middel til at nå målet. Mm-hmm. Det er for mig desværre nødvendigt at gå ind og bryde, fordi hvis vi skal fortsætte, og det påpeger du i din bog, der er 22% kvinder i de børsnoterede virksomhedsbestyrelser, eller virksomhedsbestyrelser i Danmark, og det var i 2005. I 97 var det 21,7.
hvis vi fortsætter i det tempo, så går der et par hundrede år, før vi måske har ligestilling i Danmark. Hvad, og så er det bare, det, jeg siger... Lad os lige få dig ind her. Jamen, jeg kan sagtens være enig i, at der er en masse ligestillingsproblemer i Danmark, som jeg synes, der skal arbejdes på. Men er lovgivningsvej eller... Anden vej. Det lovgivningen skal, det er at sikre, at alle har lige rettigheder. Vi har en lov, der forbyder kønsdiskrimination, vi har en ligelønslov, vi har en lov om lige behandling. Det er ligesom det arven fra rødstrømperne. Det var dem, der sikrede os, at man ikke skulle vurderes på, på sit køn, men man skulle vurderes på det, man kunne. Mm. Og sådan som ligestillingsdebatten har udviklet sig, så er det jo gået sådan, at der sidder nogle feminister og synes, at kvinder i Danmark, selvom vi altså ligger nummer 7 på verdensranglisten, vi er meget frie og, frie og ligestillede, så sidder der nogle feminister og synes, at danske kvinder vælger forkert, fordi de prioriterer anderledes på arbejdsmarkedet, end mænd gør. Det er klart, og det går der også meget ud af i bog, men jeg vil bare lige holde fast i det, som Rademacher siger, fordi hvis vi lader, om jeg så må sige, udviklingen gå sin egen skæve gang, så kan det være et spørgsmål om et par generationer mindst, eller tidligst, før der er begyndt at komme en nogenlunde balance. Så kan du ikke godt se, at man er Gro Harlem Brundtland, når du nævner Norge. Norges tidligere statsminister har sagt, at havde det ikke været for kvoteordning, så var hun ikke kommet til tops. Så der er vel nogle positive effekter, vi bliver nødt til at forholde os til. Hvis man skal fyre en mand for at opnå det, så er det jo ikke ligestilling. Så er det kønsdiskrimination af mænd. Og dermed ikke sagt, at der ikke eksisterer ligestillingsproblemer i Danmark, for det gør der. Spørgsmålet er, hvordan løser vi bedst muligt? Nej, mænd har altid været kvoteret ind. Mænd har været der fra starten. Og hvis vi skal have kvinder ind, så er vi nødt til at sætte nogle helt konkrete målsætninger for, hvor mange kvinder vi vil have ind. Ligesom vi er vant til at sætte målsætninger på så mange andre områder over tid. Og der ser vi kvoter som et helt nødvendigt middel for at nå dertil. Der skal du lige høre, undskyld, det er jo uhøfligt afbrud, men det bliver jeg nødt til. Jeg skal lige læse en kort passage fra Malachinskis bog, lyder sådan her. Hvis Barack Obama kunne blive præsident i USA, kunne en dansk, hvid, veluddannet middelklassekvinde vel også få en plads i en bestyrelse, hvis hun altså arbejdede for det? Vi arbejder i høj grad for det, og vi kan også se på uddannelsesniveauet i Danmark, at det er rigtig, rigtig mange kvinder i høj grad er kompetente. Det er dem, der får de længste uddannelser. Det er dem, der får de høje gennemsnit. Så hvorfor er det ikke kvinderne, der styrer Danmark, hvis det er kompetencer, det handler om? Jeg tror, vi skal ud og kigge i nogle samfundsstrukturer. Jeg tror, vi skal ud og have en meget mere konstruktiv, løsningsfokuseret sådan diskussion om, hvordan er det, vi lever vores liv. Fordi jeg går ud fra, og jeg tager udgangspunkt i, at mænd og kvinder er meget forskellige. Mm. Og derfor mener jeg også, at det er en forudsætning for et demokrati, at vi er repræsenteret både som mænd og kvinder. Vi lever meget forskellige liv. Malachinski, hvad mener du præcis med den her passage, hvis hun altså arbejdede for det? Jamen det, jeg mener, det er jo, at der bliver der er sådan en forurettethed i debatten om, over hvorfor kvinder ikke besidder 50% af alting. Men der er jo faktisk kvinder, der sidder på ledende stillinger, og sådan en som Stine Bosse fra Tryg Vester. Hun har jo noget, der ligner 7 bestyrelsesposter, tror jeg. Det må være, fordi der er en efterspørgsel på det, hun kan. En af de ting, som jeg synes var interessant i bogen, som jeg beskriver, det er, at jeg ringer til en ligelønsforsker på SFI og siger, hvordan skaffer jeg ligeløn og, til danske kvinder, hvis jeg skal gøre det. Og så siger hun, så synes hun, at jeg skal gøre kvinder bevidste om de valg, de træffer. Det betyder, at du kan ikke gå tage et års barsel. Du kan ikke også gå på deltid. Du kan ikke også være den, der henter og bringer, og så forvente, at du avancerer og har samme lønniveau som en person på arbejdsmarkedet, der ikke har den adfærd. Og jeg skal lige sige, når du siger, at der er en hel masse veluddannede kvinder, hvad der er, og hvordan kan det så være, at de ikke sidder er bedre repræsenteret i toppen af samfundet? Københavns Universitet, de har jo indført kønsdiskrimination ved lov. Der er ekstremt få kvindelige professorer, det er 14-15%. Problemet er bare, der er 14-15% kvindelige professorer, det synes man er for lidt. Så nu betaler man faktisk penge ned i lommen til de fakulteter, der øger andelen af kvindelige professorer. Det vil sige, at der er direkte kønsdiskriminerende incitament i ansættelsessamtalen til at ansætte en kvinde. Og det er så her, ligestillingsordføreren skal ind. Så det er nødvendigt at tage nogle lidt kontroversielle og måske hårde midler i brug, hvis det er, at vi skal bryde med de her samfundsstrukturer, der har været til i så lang tid. Men er det ligestilling at fyre en mand, fordi han er en mand? Kort. Det er ikke ligestilling, hvis det er, man har haft kvoteret mænd ind i flere hundrede år, så er vi nødt til at tage nogle hårde midler i brug for at få lige muligheder. Så er det ligestilling at fyre en mand, fordi han er en mand? Men det er meget liberalistisk argument, du tager. Du tager det ene enkeltes menneskes
sådan eget valg, hvor jeg siger, det enkelte menneske træffer et valg ud fra nogle samfundsstrukturer. Og de samfundsstrukturer, dem har vi som politikere et ansvar for at lave om. Og det tager vi i hvert fald hos Sjæmen. Og nu træffer den enkelte mand et valg. Vi skal stoppe her. Lenny Malachinski, Julie Rademacher, tak fordi I kom og tog debatten.